Mit navn er Tom Tøfrotte. Så vil du kigge på publikum. Kan jeg synge med? Hvad er det, du vil derovre, altså? Der ligger en light over. Hvor jeg leder efter noget mad. Ja, jeg kan få noget ketchup-mos. Ketchup. At du gider, mand. Og der er Det er hvidkål to i gode alt fingre, muligt ord. Sofie. Nej, så kommer han til at bruge det. Sofie, det er dine gode fingre. Der er ingen, der falder med. Hører det ikke, hvad du siger? hovedet går herover hendes. Hej, fans! Fuck, jeg er nemlig op af det. Anæle. Hvad sker det? Det er sgu da fordi, der står kylling lige der. Nej. Får det bare. Siger du en kylling? Hold nu kæft, så.